Leif Druedahl er i gang med at digitalisere tusindvis af gamle lakplader, og det er for at bevare en kulturarv, der går helt tilbage til slutningen af 1800-tallet. Og her i laden er der 30-40.000 lakplader, som venter på at blive digitaliseret. Og vi skal møde Leif, som sidder derinde bag ved døren i sit studie og nyder simpelthen glæden ved musikken. Og vi skal høre eksempler fra en gammel udgave af Spørgehjørn. Og så skal vi også høre noget Poul Reichhardt og noget jazz. Og så er der høns, der også snakker med her i baggrunden, og en kat, der er meget interesseret i kameraet. Men det er altså pladerne, der er i fokus i denne her udsendelse. Leif, hvad var det for en plade, du startede med at spille for os? Jamen, det er en optagelse fra Farinelli for det nye teater under besættelsen, hvor det var Axel Schütz, der havde titelrollen som Farinelli. Og Axel Schütz boede jo en overgang i Roskilde i Bondetinget. Ja. Og arbejdede som lærer på katedralskolen. Ja, det er rigtigt. Og så var han jo meget kendt under 2. verdenskrig, ikke, hvor han turnerede rundt og sang de forbudte sange. Ja, og stod vist nok også i spidsen for alt det der alsang og sådan noget. Og i øvrigt så har jeg fået at vide, at Allan Ohms, advokaten her i Roskilde, som jeg havde som gæst i et radioprogram, han fortalte, at Axel Schütz faktisk er født på et bord over i rektorboligen. Der kan man bare se. Ja, det er nogle sjove historier, der kommer frem, når jeg har de der gæster i radioprogrammerne. Men Leif, hvordan startede din interesse for de gamle lakplader? Ved du hvad? Ting kan føre til mange ting. Og hvis man virkelig skal sige, hvordan det startede, så var det fordi, jeg meldte mig til et kursus i bogbinding. Og der havde jeg også selv en masse gamle plader fra mit barndomshjem, en masse, 20-30 stykker. Og når man så sidder og laver bogbinding, så kan man jo godt have lidt baggrundsmusik, og så havde jeg optaget de gamle plader der på. Dengang var der jo ikke CD'er og alt sådan noget, men på en kassettebånd, og det tog jeg så med. Og så var der nogen, der syntes, det var meget sjovt, og så sagde de, jamen vi har også sådan nogle gamle 78'er liggende, og dem kan vi jo ikke spille mere, for vi har jo ikke grammofoner og sådan noget. Kunne du overtales til at overspille dem til kassettebånd til os? Og det gjorde jeg så. Det blev så faktisk til ret mange, sådan jeg gik til bogbinding i 7 år. Og så en dag, så min søn, der har et bygningssnedkerfirma, han ringede og sagde, far, ved du hvad, jeg har lige fået et projekt om at sætte en tagetage i stand. Og manden der, han sagde, at der ligger en hel masse gamle ting deroppe, kunne vi ikke aftale, du bare rydder det? Og det sagde Peter, vores søn, jo så ja til, og så... Så ringede han til mig og sagde, far, de der gamle plader der, er du stadigvæk interesseret i det? Så sagde jeg, jamen det er da spændende. Jamen, fortalte om projektet, vil du have dem? Ja tak, der er altså mange, sagde han, ja det gør ikke noget. Og så kom han med 20 flyttekasser fyldt med gamle 78 lakplader. Og så begyndte det jo sådan lidt at tage fart. Og så kontaktede jeg Roskilde Dampradio, om de kunne være interesserede, og så siger de, du kan komme selv og lave et program. Og så siger jeg, nej, det tror jeg ikke, jeg kan. Men de overtalte mig, og det gjorde jeg så. Og så fik jeg ham, der plejer at være tekniker på radioprogrammet. Han sagde, at han var kommet et sted inden på Vesterbrogade, hvor der var en mand, der havde samlet på sådan nogle gamle plader i vist 50 år eller sådan noget. Og der angiveligt skulle være en 50-60.000 plader. Og nu var han desværre kommet på plejehjem, og han havde ikke noget familie, og det hele skulle bare ryddes. Så jamen, man kan da ikke smide 50-60.000 plader ud. Nej, men jeg kunne kontakte dem, der nu skulle hjælpe med at få ryddet det hele.
Og det gjorde jeg, og vi mødtes derinde, og de sagde, jamen tag dem alle sammen, så er vi fri for at komme af med det, og have besvær med at komme af med dem. Og det aftalte vi så, og så fik jeg nogle venner og så noget til at hjælpe med at bære dem ned og køre dem herud. Og da vi var færdige, så viste det sig, at der var ikke 50-60.000 plader, der var 103.000 plader. Og hvor meget er det, de vejer? De er jo tunge. Jamen, sådan en plade vejer vel mellem 200 og 250 gram stykket. Så hvis du har en 4-5 plader, så har du et kilo. Og når der så er der var 103.000, så det var altså mange tons, der skulle køres her. Men heldigvis var der en masse gode venner, der stillede op med anhænger og kasser og hjælp og bære og så videre. Men det vil sige, at når du har flyttet rundt på alle de plader i din lade, så har du båret, jeg ved ikke hvor mange tons? Jamen altså, efter det her skete, og det kom i radioen, og TV2 derovre kom i øvrigt også forbi et par gange og har lavet et indslag om det, så blev det jo kendt, at jeg nu fik et projekt ud af det, der er at bevare og formidle indholdet af de gamle plader, som jeg så efterhånden synes, at det er jo en del af den danske kulturarv. Jamen, skulle vi høre et eksempel på en af de populære plader, du har i bunken? Det kan vi jo godt. Så må vi lige se, hvad det skal være. Jeg har taget nogle eksempler med herind. Den kører jo kun på håndkraft. Der er ikke nogen tilsætningsstoffer, så man kan jo sige, at det, der kommer ud af dem, det er ren økologisk lyd. Du kender den, Annette. Jeg har faktisk en historie om den der hvide mågeplade. Det var Jørgen Hjorting, han var en af mine gæster i et af radioprogrammerne. Og han havde ønsket at høre den, og så sagde han også det der med, at den var rationeret, fordi de finkulturelle, de syntes ikke, at det var noget at bringe så meget. Og der var de der protester, og så siger Jørgen Hjorting en dag, han stod ved siden af Svend Petersen, der var underholdningschef for radioen, dengang det var inde på Rosenørns Allé, at så kom der et kontorbud med sådan en stor brun pakke, og sagde, at der er kommet den her pakke til hr. Svend Petersen, vil de have den? Og så tog han den, og tog sejlgarnet af og lukkede op, og inde i pakken lå der en død, skudt, hvid måge. Og det er jo altså et signal at sende, der var kraftigt. Og så siger Jørgen Hjorting, at han var meget spændt på, hvordan Svend Petersen egentlig ville reagere på det. Men Svend Petersen var jo en hyggelig, jovial mand, så han sagde, nå, jamen det var da godt, at den plade, de ikke kan lide, ikke var den gamle gardner. Uha, uha. Ja. Det kunne være blevet makabert. Ja, nemlig. Ja. Ja, men selve mikrofonen der, hvor har du fundet den? Grammofonen her, jeg var længe på jagt efter sådan en, og på nettet kan man finde nogen, og de var, ja, det var for meget, og det var for dyrt for mig. Men så var der jo oppe på Københavnsvej en længere tid sådan et permanent loppemarked, der hed Loppet. Og jeg kender nogen, der kender nogen, der havde med det at gøre, og jeg talte om, at hvis der nu kom sådan en ved lejlighed, så må de godt sige til. Og så en dag, så ringede de og sagde, nu er der sådan en trækgrammofon deroppe. Nå, det lyder godt. Duer den til noget? Kan man
Ja, det skulle den. Og så kørte jeg derop, og så fik jeg den her til en meget rimelig pris. Men når du normalt tager ud på plejehjem og, ja, og spiller plader, hvordan gør du det så rent teknisk? Jeg tager den her med, fordi jeg synes, den er sjov, og det er interessant at se, og nogle af de måske ældste beboere, de kan måske huske, at deres bedsteforældre havde sådan en stående eller sådan noget. Og så tager jeg et par rejsegrammofoner med, som var meget udbredt fra 20'erne helt op langt og i 40'erne. Og så tager jeg en stak plader med og siger, her er nogle grammofonplader, kig på dem, og hvad I gerne vil høre, det lægger vi på og spiller. Men derudover så har jeg en bærbar computer og tilsluttet lydsystem, og der ligger omkring 50.000 indspilninger på, og siger, at jeg har 50.000 andre her. Så nu er det ønskekoncert, hvad vil I høre? Og så er der jo nogen, der finder på at sige, ja, hvad har du noget med Elvis Presley, eller har du noget med Axel Schütz, eller hvem det nu kan være, og så kan jeg på computeren i løbet af nogle ganske få sekunder slå op og sige, jamen, hvis du nu vil have Frank Sinatra, så har jeg dem og dem og dem og dem. Hvorfor en vil du høre? Jeg vil gerne høre den der. Og så et par sekunder, klik, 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 så spiller det. Og så får folk jo genopfrisket det, som de ligesom kan komme i tanker om, og folk er jo rigtig glade for det, og man kan se, de liver op, og nogen sidder sådan og småsynger med. Og jeg har også været ude for et par gange af nogle af beboerne sådan et sted, som ellers bare sådan nærmest sidder og falder hen, at de rejser sig op, og så vil de danse, og det giver sådan lidt livskvalitet. Og det er jo en stor fornøjelse selvfølgelig. Ja, fordi det er jo nogle plader, der ellers ville være blevet glemt eller smidt ud. Altså, det er jo kulturarv, som du siger. Ja, ja, præcis. Jo, men der er sikkert smidt mange af dem ud, men det, at pladerne dengang, man kunne købe dem, og især inden under besættelsen og tidligere, der var de jo så dyre, så sådan en enkelt grammofonplade, den ville jo koste 200-300, og hvis det er de store operaplader, måske 400-500 kroner for en plade, hvor du kan høre 3-4 minutters musik på. Det var altså et kæmpe stort beløb, så man har jo ikke nænnet at smide dem ud, selvom man ikke kan bruge dem Man kan fra barnsben huske, at det var altså noget særligt, og noget dyrt, og noget, der skulle passes på. Så der ligger og har ligget en masse rundt omkring på lofter og gemmer, som folk ikke rigtig ved, hvad skal vi med den, men vi kan jo ikke smide dem ud. Og heldigvis så det her kulturarv, bevarings- og formidlingsprojekt har i gang. Det er der mange, der har hørt om. Og så får jeg jo mange henvendelser og siger, jamen vil du ikke have dem, fordi så bliver de jo bevaret for eftertiden. Og så nikker jeg og siger, jo tak. Og det er derfor, der er kommet op på, at jeg har modtaget ca. 250.000 plader alt i alt. Det er jo et kæmpe arbejde. Det er en kæmpe fornøjelse. Men det er rigtigt, der går jo rigtig, rigtig mange timer med det. For når man skal digitalisere en plade, så jamen, det tager de der 3 minutter at spille en pladeside, og så 3 minutter på den anden side. Det er så 6 minutter, og så skal det registreres, ikke? Det er så måske 10-12 minutter per plade. Og når der så er 250.000 af dem, så kan man næsten regne ud selv, hvor mange timer der ligger i det. Jeg har stadigvæk 40.000 liggende, jeg ikke har nået til. Så du kommer ikke til at kede dig? Nej, heldigvis ikke. Men hvilken glæde har du selv ved at høre de gamle plader? Jeg synes, det fortæller noget kulturhistorie om Danmark, og det er altså så spændende med, hvad er det, folk har købt og anskaffet sig, og altså vil bruge de mange penge for at kunne høre selv derhjemme. Og så er der jo de der mere usædvanlige og spændende plader, eller sjældne plader, som for eksempel en plade, jeg har, hvor kong Christian den 9. 10. hedder det, altså dronning Margrethes bedstefar. Han i 1937, tror jeg det var, fik indspillet en plade med den tale, han holdt til nationen i anledning af hans 25-års regeringsjubilæum. En tale til Danmark og Island. Altså Island var jo
under den danske konge indtil under besættelsen, hvor de blev selvstændige. Og sådan kan der være mange andre spændende ting, der man siger, nå ja, det er jo historiens vingesus. For eksempel har jeg en plade, hvor Winston Churchill holder sin tale i anledning af afslutningen af 2. verdenskrig i Europa. Og dronning Elisabeth, dengang hun var kronprinsesse, der var hun, jeg tror det var til hendes 21-års fødselsdag, men hun var på rejse ned i Sydafrika, og der holdt hun en radiotale til nationen i anledning af hendes fødselsdag. Og den har man så også, og sådan kan man jo sige, jamen, hvordan var tiden og kulturen, og det er jo da rigtig spændende. Men det er selvfølgelig også sjovt at høre igen nogle af de der plader, man kan huske fra sin barndom. Kan vi høre et eksempel på det? Ja, det kan vi da godt. Jeg ved ikke, om jeg har det her, men ellers skal vi jo gå over og finde det. Der er noget publikum på. Det må jo, altså der må være nogle plader, der er blevet spillet igen og igen, og ja, har skrattet og knitret. Jo, der er jo nogen, der er så slidte, at det er svært at restaurere dem sådan. Men så længe man kan høre det, og, så har det jo alligevel historiens vingesus over det, ikke? Så de bliver bevaret, jeg kan sige, alt hvad der kommer ind her og bliver doneret til kulturarvsprojektet. Alt bliver registreret og digitaliseret og gemt. Og det skal ikke være sådan, at den lyder ikke så godt, så den smider vi ud. Nej, det hele bliver gemt. Og så, ja, man kan jo ikke smide sådan noget ud. Og det kan jo så også bruges hele registranten, hvor alt, hvad der står på pladeetiketten, bliver registreret, og hvilket årstal det er fra plademærker og pladenummer osv. Og så, hvis der er nogen, der vil lave noget forskning på det, så er man jo velkommen til at få det hele. I virkeligheden så er jeg jo ude efter, om der er en institution eller noget, der kunne tænke sig at overtage det der, sådan at det også bliver bevaret og brugt til et eller andet i fremtiden. Og du har været i kontakt med Rockmuseet i Roskilde? Ja, og det er i virkeligheden dem, der er skyld i, at alle dubletter bliver registreret, fordi det var på et meget tidligt tidspunkt, det var faktisk lige før, end de åbnede, at jeg kontaktede dem og sagde, nu har jeg jo altså mange plader, det er så blevet mange flere i mellemtiden, men alligevel, at hvis der var noget, de kunne have glæde af, så sig til, fordi så ville jeg da gerne give det til Rockmuseet. Og vi havde så et møde om det, og
de siger, jamen der, hvor du slutter tidsmæssigt, det er jo der, hvor vi begynder, så der er nok ikke så meget overlap. Men de fik da lige en par Bill Haley og Elvis Presley-plader og sådan noget. Men så ham, der har ansvaret for hele musiksamlingen, han sagde, kunne du ikke gøre mig den tjeneste og notere, hver gang der er en dublet, fordi vi ved faktisk ikke rigtigt, hvad der var meget udbredt i Danmark. Vi har en idé om det, men vi har ikke dokumentation for det. Og det aftalte vi så. Så alle dubletter bliver også registreret. Og der er det så sådan, at den plade, jeg indtil nu har set flest dubletter af, det er Frans Andersson, der synger Den Hellige Stad. Jeg har set 425 identiske kopier af den. Og så har du jo også på Dampradioen haft mange kendte mennesker i studiet. Er der nogen af dem, der sådan har gjort særlig indtryk på dig? Ja, det er der jo rigtig mange af dem, der har. Men hvis jeg lige sådan skal skyde for hoften, så vil jeg nævne Lise Nørgaard, Gita Nørby, Ben Fabricius Bjerre, som er nogle af de, kan man sige, rigtig store navne. Og det har været utrolig spændende og interessant at producere program med dem og sidde og snakke imellem. De plader, der bliver spillet i programmet, det er jo noget, som gæsten har valgt. Og så kan man jo sidde og snakke om, sige, hvorfor har du nu valgt den? Og så kan de jo fortælle minder fra gamle dage, hvad det betød for dem og sådan noget. Og nu nævnte du Poul Reichhardt, og Gita Nørby må jo have været med i nogle af de film, hvor Poul Reichhardt også... Jeg tror ikke, Gita Nørby, hun er jo så ung. Ja, hun har vist ikke været med i de gamle Morten Korch-film. Det er måske først senere. Ja, det tror jeg. Men hvad var hendes forhold til musikken fra dengang? Jamen, det er jo faktisk meget interessant, ud fra i hvert fald mindst to betragtninger. Det ene, det var, at hun kunne fortælle om hendes far, der var Ejner Nørby, der var meget anerkendt operasanger på Det Kongelige Teater, hvordan det var at vokse op med det. Og hun var meget med sin far på teatret til prøver og sådan noget. Hun siger, jeg elsker at sidde i mørket. Og hun fortalte, at når Ejner Nørby skulle indøve tingene, Gita Nørbys mor spillede klaver, og så hun så puttede i seng, så lå hun og lyttede, så hun kunne faktisk teksten til de fleste operaer udenad. Og hun havde så valgt nogle operaplader med sin far. Og mens vi så sad og optog det, der kunne jeg også se på hendes mundbevægelse, at hun sad jo og sang med, hun kunne stadigvæk huske det. Så det var en ting, og en anden ting, der, og jeg blev lidt forbavset, må jeg sige, for man har jo altid en eller anden forventning om, når man har en kunstnerisk gæst, hvad det nok er, hvilken genre de bevæger sig i. Men der blev jeg altså lidt overrasket, fordi Gita Nørby var faktisk meget til jazz, og sagde, nå ja, det er da interessant. Ja, men siger hun, ja, jeg var jo gift med Svend Skipper, og han var jo rigtig jazzmand. Nå ja, det er da også rigtigt. Har du et eksempel på en jazzplade, vi kunne høre? Ja, jeg tror, jeg har en med, og det er så en meget, meget tidlig jazzplade, hvor den hedder 12th Street Rag med P.V. Hunt, og det er så en af mine yndlings, og det er jo ikke sådan en rigtig heavy jazz, det er sådan glad svingende jazz, så skal jeg prøve at finde den. Thank you.
Men Leif, hvad tænker du om fremtiden? Altså, tror du, du når igennem alle de og digitaliserer alle de plader, du har liggende? Det kan man aldrig vide. Men jeg tager jo, det er ligesom, at man får en stor elefant og siger, hvad gør du med det? Jamen, jeg tager en bid af gangen, og så ser vi, hvor langt vi kommer. Og ja, det vil så vise sig, ikke? Altså. Men alt det, der er lavet, det ser jeg jo gerne, at det bliver bevaret. Så tror jeg, jeg sagde det før, at hvis der er nogen, der har mulighed for at overtage det og sørge for, at det bliver bevaret og sørge for, at det bliver anvendt til noget, som nogen kan have glæde af, så hører jeg selvfølgelig meget gerne om det. Men indtil nu går det jo meget godt. Altså, jeg får lavet i hvert fald 6.000, mellem 6.000 og 8.000 plader om året af forskellige indspilninger. Og så er der alle dubletterne. Når jeg konstaterer, det en dublet, så registrerer jeg, at der var en dublet. Men de kommer så hurtigere til side, så jeg når jo mange plader på et år, fordi der bliver selvfølgelig flere og flere dubletter imellem dem, der kommer. Og så har du jo fået en helt særlig julegave. Hvad er det, du pusler med? Jo, men når man beskæftiger sig med gamle grammofoner fra alle mulige årstal og også moderne grammofoner, så min kære kone, hun forærede mig et samlesæt, hvor man så selv kan samle en grammofon i og stilen. Det er ligesom den der, men det hele er lavet af nogle små krydsfinerbrikker. Og den er jeg i gang med at samle. Og den skal efter sigende kunne spille både lakplader og EP'er og LP'er. Og det håber jeg, når nu bliver færdig med at samle den, at den så også kan. Men det er jo hyggeligt at sidde med de der små ting og få dem sat sammen og sådan noget. Altså, ja. Hvis vi nu skulle slutte af med et stykke musik, hvad skulle det så være? Ja, nu er vi jo inde på det der med Morten Korch-film før. Og der er faktisk en plade tilfældigvis med inde her fra en Morten Korch-film, en meget tidlig Morten Korch-film, der hed Mosekongen. Og der var Poul Reichhardt jo den store helt, som han var i mange af de gamle Morten Korch-film, hvor han her synger et nummer, der hedder Den Gamle Sti. Den kunne vi måske slutte af med, hvis du synes. Skal vi det? Lad os det.